taget til Nyborg for at se, om jeg kan skyde en sejrlandhavret. Planen er at lægge aspetto omkring første bropille. Jeg har god erfaring med, at havret og sej, de trækker rundt om den. Normalt på det her spot, der går sejene mellem første pille og stensætningen. Så mit første dyk, der dykker jeg ned på bunden, og så ligger jeg mig, og så ser jeg, om sejen kommer frem. Ingen sej mellem pillen og stensætningen, så jeg må søge andre vinkler på pillen. Heller ingen sej herude på siden. Dog får jeg besøg af en lille torsk, som lige kommer forbi. Jeg beslutter mig at lægge mig ude mellem første og anden bropille. Herude har jeg ofte erfaring med, at der kommer havørred. Trods manglen på havørred er det en fornøjelse at se 5 torsk i et dyk. Okay.
Strømmen begynder at tage til på spottet. Det viser sig så at være ret godt i forhold til, at der kommer mange torsk frem. Dog så må vi jo ikke skyde dem, så vi leder stadig efter sejne og havørrederne. Ingen fangst på det her dyk. Til gengæld så fik jeg nogle blink med hjem. Dog var det en kæmpe fornøjelse at se så mange torsk på det her dyk. Næste dag der tager vi til Sprogø for at se om der er nogle sej eller havørred der. Nå, så er vi sgu på tur. Er I klar? Ja. Vejret er jo simpelthen klasse. Så er vi sgu afsted, mand. Hvor hej det kører. Det er det forholdene. De er fremragende. Så vi skal angå til I kan se ankeret dernede, følge ankerkæden og se bunden. Det er klasse. Jeg starter med at svømme til første bropille over på Sprogø. Det viser sig at være et ret crazy dyk til at starte med. Jeg kom til at vinkle kameraet sådan, at man ikke kan se så meget fremad. Men jeg kan se, at der går 2 torsk lige fremme. Dem vil jeg gerne tættere på.
det var sgu fint. Jeg begynder at dykke efter sejlene ved første pille. Jeg dykker ned og lægger mig af spætto og bare venter. Der er desværre heller ikke nogen sej hjemme her ved Sprogø, så jeg begynder at ændre strategi og gå efter en anden art, havørred. Når jeg ligger efter havørred af spætto, så plejer jeg altid at finde et område, hvor der er sten, som ligger ud til noget sand eller noget blæretang. Der har jeg gode erfaringer med, at havørrederne de trækker på kryds og tværs derude, hvis man bare ligger stille nok. Der kommer en lille havørred her. Den er ikke stor nok, men nok til lige at give mig lidt gejst til, at okay, de er i området. Så handler det bare om at finde den store. Det her dyk, der er lige set en havørred fra overfladen. Samtidig med det, der ser jeg også det, jeg tror, der er en torsk. Jeg dykker lige ned og ser, hvad det er. Ja, det var så en ål. Jeg har fundet et sted, hvor jeg dykker ned og ligger ud til noget sand. Jeg har dykket her flere gange, hvor der ikke er sket noget, men på det her dyk, der sker der lidt action.
de synlige frustrationer, så er det her desværre et typisk billede af mig. Jeg kan ikke ramme en harpun, så det kommer jeg til at se meget mere af på den her kanal. For helvede. Den er fin. Ingen fangst på de her 2 ture. Dog så har det været en fornøjelse at se det, jeg tror, der er en fremgang i torskebestanden her på Fyns siden og ved Sprogø. Jeg så 13 torsk og 6 havre på den her tur ved Sprogø. Husk at like og subscribe. Vi er 2 gutter, der prøver at lave en kanal, hvor vi vil lægge lidt forskellige dykker op, både fra Jylland, Fyn og Sjælland. Så stay tuned.